året 2011, så kommer jeg i tanke om alle de triste ting, der er sket rundt omkring i verden. For eksempel var der jordskælvet i Japan. Her døde rigtig mange mennesker. Vi kæmper stadig med eftervirkningerne i form af ustabile atomkraftværker og et kæmpe genopbygningsarbejde. Der var også orkanerne i f.eks. Australien, Florida og Norge. Der var også katastrofe på Utøya, hvor 77 uskyldige mennesker blev ofre for en gal mands syge fantasier. Så var der også familien fra Kalundborg, der blev taget til fange af pirater, men som heldigvis blev fri. De mange oprør i de arabiske lande. Muammar Gaddafi, der blev slået ihjel. Alle de danske soldater, der kæmpede i udlandet, og som aldrig vendte hjem i live. Der var også alle de forfærdelige historier om misbrug af børn. Der var også lille Holger, der blev væk fra sin mor og far i et helt døgn. For mig personligt er der også sket en del forandringer, dog af mindre betydning. Vi skulle sige farvel til vores gamle klasse og goddag til en ny. Det har været meget svært for mig, for jeg kendte ikke rigtig så mange i den nye klasse. Det ser helt anderledes ud nu, og alle lader til at være faldet rigtig godt til. Vi kom i 7. klasse med nye klassekammerater, nye lærere og højere niveauer. Det har været svært, men også meget spændende. Jeg har fået nye fodboldkammerater og dermed også nye trænere. Det har været lidt svært at blive skilt for dem, man har spillet med i så mange år. Jeg har også fået nye danseveninder, da jeg er blevet rykket op på et bedre hold. Jeg var meget glad for det gamle hold, men jeg har også heldigvis fået en masse gode veninder på det nye hold. 2011 har været et uholdsår for mig. Hvis man lægger sygedagen sammen fra 0. til 6. klasse, svarer det til alle de gange, jeg har været syg i 7. klasse. Dette gælder også, når det kommer til idrætsskader. 2012 for mig personligt. I 2012 skal vi jo konfirmeres nogle af os. Det er noget, jeg glæder mig meget til. Blandt andet fordi min familie fra USA kommer hjem. Jeg glæder mig også til at skulle holde blå mandag sammen med de andre. Jeg ser frem til sommerferien, da jeg i sommerferien skal til Italien med en gymnastikhold. Efter en uge med gymnastik og badeferie med en masse gode veninder, skal jeg holde ferie med min mor og far i Italien. På vej hjem smutter vi så lige forbi Østrig, hvor jeg skal deltage i et 4-dages World Dance Workshop. I efterårsferien skal jeg måske med mit fodboldhold til Italien, så må ikke jeg får oplevet støvlelandet i år 2012. Jeg skal jo altså opleve en del i år 2012. Det kan godt være, at det er en rigtig god idé, da der er nogen, der mener, at jorden går under i år. Mig og hendes kaniner har noget, der kaldes en ære. Denne ære, den udløber i år. En ære er et tidsrum, der varer fra ca. 65 til 1000 millioner år. Og da den udløber i år, skulle det så betyde, at jorden ville gå under. Mere præcis fredag den 21. december. Den 5. april 2012 er det 100 år siden skibet Titanic sank, og en masse mennesker døde. Dette vil blive husket på flere forskellige måder. Blandt andet vil Tivoli holde en fremvisning af den internationale udstilling The Exhibition. Og 2012 er skudåret nummer 503. Jeg håber for fremtiden, at vi får styr på CO2-udslippet. Jeg håber også, at vi får styr på økonomien her i Danmark, og selvfølgelig også i resten af verden. For min egen familie ønsker jeg naturligvis et langt og lykkeligt liv og et godt helbred. Godt nytår til jer alle, og Gud bevarer Danmark.